Jamen, hvorfor siger du sådan nogle personlige ting til andre mennesker? Du er klaring 1. Jeg er så kedelig af one-up, så jeg vil have, at verden skal vide alt om mig, fordi jeg har ikke nogen grænser, og jeg skal bare få en hver pris af opmærksomhed. Og jeg vil underholde, at hele mit liv handler om, at jeg er ærger mig over, at jeg ikke bliver professionel, meget højt betalt tjener. Fortæl dig, nej. Hvad nu, hvis jeg siger, hvis folk ved det her i forvejen, så kan det være, at de er forberedt på, at det måske, altså, at der er en forklaring på underlig opførsel, sådan, så folk ikke snakker og synes det. Så ved folk det. Okay, og hvad så? Jamen, så kan det være, at ikke det, og ikke særhensyn, men de måske er lidt mere forstående, så man kan kommunikere, så man lige ved, hvor man har hinanden. Nå, at blive det så bedre. I min naivitet troede jeg det, men blev det så bedre? Nej!